med ind. Det er alt for koldt derude. Du kan bare smide din jakke der. Hej. Hej, er du klar? Ej, jeg ved altså ikke rigtigt. Ej, nu skal du fandme lige til at tage dig sammen. Vi er kræfter med aftale det her i langt over en uge. Kom nu, Camilla. Du er fandme sådan tøs. Du tør jo godt spille det. Okay, jeg skal nok. I må aldrig nogensinde spørge, om jeg er stød. Eller fjerne fingeren fra glasset. Okay. Okay. Er der en ånd til stede? Der sker ikke noget. Skal jeg ikke skide? Jo, vent nu. Er der en ånd til stede? Ej, hvor er det klamt. Ej, det er virkelig Ej. uhyggeligt. Ej, er det en af jer? Nej. Lad nu være. Ej. Hvad hedder du? Ej, føj. Det er uhyggeligt. P. Okay. Hvad sker der her? Ej, det er ret Det klart var det her. mit. Ej. Jeg kan virkelig ikke lide det. Nej, det kan jeg fandme heller ikke. Oh. L. Paul. Paul. Altså, Ej, det er skræmmende. det er en mand. Ej. Klamt. Klamt. Okay, Camilla, nu er det din tur til at spørge om noget. Du skal. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal spørge om. Bare et eller andet. Jamen, hvornår skal jeg dø? Ej, Camilla, det var det eneste, du ikke måtte spørge om. Jamen, N. ej, jeg vil ikke have svaret. Ej, den er på vej over mod U. Ej, Hvor klam. jeg vil ikke. Ej, jeg skal hjem. Hej. Ej, ved du hvad, jeg skal nok lige tage med hende. Det er jo. Hej.